Hej, jeg hedder Lotte Nygaard Andersen. Jeg er forsker på Syddansk Universitet, og så er jeg også håndboldtræner. Vi har alle sammen savnet håndbolden, og nu har vi fået mulighed for at mødes og starte op igen. Vi har samarbejdet med Dansk Håndboldforbund, Team Danmark og forskere fra Hvidovre Hospital om at opdatere anbefalingerne for en god opstart her efter pausen. For en god og sikker opstart på træning, så anbefaler vi, at man doserer og gradvist øger antallet af afleveringer, skud og retningsskift for det bevægelse, som de fleste nok ikke har kunnet vedligeholde i pausen. Vi anbefaler også, at man i den første tid gradvist genopbygger den intensitet, man spiller med, og mængden af situationer med en direkte modstander. Når I er til træning, så er det en god idé at fokusere på at genopbygge den styrke og kontrol af bevægelser, som man har brug for, når man laver f.eks. finter og tackling. På Dansk Håndboldforbunds hjemmeside, der kan du læse mere om anbefalingerne for den forberedende træning, og om hvor lang tid der skal gå, før man igen spiller kampe og stævner. Rigtig god træning til jer alle sammen.